Start med at finde en behagelig sidestilling og luk øjnene. Læg den ene hånd på brystkassen og den anden på maven. Indånd dybt gennem næsen, udvid din mave og brystkasse. Ånd langsomt ud gennem næsen og slip alle spændinger du har i kroppen. Gentag 7 gange med fokus på åndedrættet. Sid med strækt ryg og lav 5 blide nakkecirkler foran. 3, 4 og 5. Gentag nu 5 blide nakkecirkler bagover. 1, 2, 3, 4, 5. Åbn nu brystkassen ved at sætte dig fremad på stolen med hænderne strakte bagud. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Placer hænderne på knæene, indånd for at strække ryggen som en ko, og ånd ud for at runde ryggen som en kat, med flydende forbindelse mellem åndedræt og bevægelse. 3, 4, 5. Læg hænderne på toppen af hver skulder med albuerne peget fremad og lav 5 cirkler. Slap af i kæben og løft ikke skuldrene, men pres dem ned. Når skuldrene er tilbage, pres skulderbladene sammen. En, 2, 3, 4, 5. Stræk begge arme ud foran hjertet, og stræk nu venstre arm ud til siden ved at tviste. Hold strækket i 5 sekunder, og kør herefter over til modsat side og hold i 5 sekunder. Gentag 5 gange i alt. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Lås hænderne med håndfladerne udadvendt og stræk over hovedet. Læn til den ene side og herefter til den anden side. Læg højre hånd på venstre knæ og twist så langt bagud du kan. Hold strækket i 5 sekunder. 4, 5. Og gentag det samme modsat side. 1, 2, 3, 4, 5. Husk at holde fokus på vejrtrækningen gennem alle øvelserne. Stræk venstre ben med anklen flexet op og bøj fremover i 10 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Peg tæerne ned og løft benet op og ned 5 gange. 3, 4, 5. Og det samme gentages på modsat side. Stræk benet ud, hælen op
Bøj fremover. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Peg tæerne ned og løft benet op og ned. 2, 3, 4, 5. Sid i en bred squat-stilling og løft benene ind og ud 10 gange. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Sid i en squat-stilling igen. Løft skiftevis tæerne og hælene op 10 gange i alt. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sid tilbage, løft benene, hvor du laver ankelrulninger 5 gange hver vej. 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Sid på kanten af stolen og kryds din højre ankel over venstre knæ og bøj fremover. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Løft nu venstre ankel over højre knæ, læn frem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stræk benene helt ud og bøj fremover. Hold hænderne ved anklen eller fødderne, alt efter hvor langt du kan nå, og hold strækket i 10 sekunder. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pres toppen af fingrene mod hinanden. Tæl til 5 af 3 gange. 3, 4, 5. Slap af. 1, 2, 3, 4, 5. Slap af. 1, 2, 3, 4, 5. Vi runder nu praksisen af med en mindful meditation. Find en behagelig sidestilling, luk øjnene og tag dybe vejrtrækninger i 60 sekunder. Reflekter over den kærlighed, du har dyrket gennem praksisen. Indånd taknemmelighed og mærk efter, hvordan din krop føles. Åbn øjnene og føl dig forynget og forbundet. Lad den positive energi flyde, fyldt med kærlighed og lys. Namaste.